Dorte, hvad er det, der er afsløret hernede i Gothersgade? Det er en bamse på skateboard, der er kommet. Og hvorfor? Han er kommet til byen, fordi at vi gennem mange år har samlet penge sammen til et kunstmuseum, som ikke blev til noget. Og så bliver pengene brugt i kunstens tjeneste, ved at vi har investeret i en skulptur, som alle kan se når som helst. Og hvad betyder det, at man kan glæde børn og barnlige sjæle med sådan en skulptur? Jamen, det er da pragtfuldt. Prøv lige at se omkring. Altså, det er jo vildt mange børn og glade børn, og det er noget, der siger dem noget. Og ja, god kunst på den måde, synes jeg, for børnene.